her har vi vores nyeste skud på stammen, Londoner. En 3-års hingst, som vi forventer os utrolig meget i dag. Det var en, jeg var så heldig at finde i sidste sommer i Tyskland. Og jamen, mange af mine kollegaer og hippologiske eksperter rundt omkring i Europa har jo betegnet det her som værende den bedste unge hingst, der har været på de tyske kåringer. Så det er selvfølgelig noget at leve op til. Men det er en ekstremt god hest, og giver simpelthen så meget med fra naturen af. Og det er jo det, vi også skal tænke på rent avlsmæssigt. Hingstene, de avler jo det videre, som de har med hjemmefra, som de kvaliteter, de har med fra naturen af. Det er jo også en sandsynlighed for, at det er dem, de giver videre. Det er jo det, der kan være så svært ved en ældre hingst, som måske er blevet trænet godt, eller fået en speciel form for uddannelse, sådan at den måske får et ekstremt bevægelsesforløb. Det er jo ikke nødvendigvis sikkert, at den giver det videre. Men den her, den har det hele, mener vi selv. Og det er en hængs, som vi forventer os rigtig meget af. Afstamningsmæssigt, der kommer han jo til at passe rigtig godt på meget af det blod, vi har i stallen her. Både sarkhopperne, Don Chufro-hopperne, Don Romantic, Romanov, Farrell-hopperne og Don Olympio-hopperne selvfølgelig også, fordi lige med ham her, han er sådan dejlig store rammet, og der er noget længde. Der er både lange ben, men også noget længde og noget kryds på ham. Så det er helt sikkert en hest, som vi glæder os til at både vise frem for publikum her i Herning om 14 dage, men også til at arbejde videre med fremover.